Start den så, Cliff. Vi kører. Så kan de også få at vide, at jeg har sat den til at record. Kaster du dit hævnende skjold? Ja. Jeg har kastet mit hævnende skjold. Det er win dem i det. Chain lightning. Skal vi have fokus på de små pjatter? Ja, nu må vi hellere vise, at vi kan finde ud af det. Sådan. Den stol der tog. Ja. Det kommer også med i videoen. Ja. Så kan jeg høre, hvad der er i brokker, og ja, det er ikke særlig højt. Det er cool nok. Ja. Så du har hørt. No, vi failed at men. Den var jo ikke fair. Nej, vi må godt stå i dem alle sammen. Nå, bare med, der var en kæmpe en, så skulle vi nå hernede og tage den, der var. Come on, Sap. Og en stor. Den har jeg. Det er godt. Han har den cooldown jo altså. Ja, det er godt, ikke, at der er aftaget. Det går hvad, han mener bare 200 igen. Der var en smule det, jeg håber ikke, det var en rigtig. Det var bandit. Nu gad de sgu ikke høre på os. Snapper. Der er Sapper. Han fik nok ved hævneren skjold. Hvad fanden er den? Når den er der? Det er der, Tuk. Ja, det kommer jeg til. Men jeg har det dernede. Altså, jeg kan godt huske det. Ja, så er der ikke noget der. Kan vi så juble til sidst, eller hvad er det? Ja. Vi er. Kælder. Første kill. Første recorded normal kill. Det må der være noget. Snapper. Så. Jeg har ikke cooldown den. Så dør vi. Der er en Sapper. Dapper! Vi skal bare lyde som om, vi har gået i panik over den der salver. Vigtigt. Alle dem, der bliver ramt i chok ved fase 2, skal de bare hoppe over skibet, som ikke er politisk. Men jeg troede, jeg havde... Jeg kører cooldown. Jeg gør ikke. Snapper. Næste fase 2. Jeg starter bare. Husk, alle sammen skal over 10.000 det bedste. Bare slif. Det er måske for meget for langt. Ja, synes jeg. Du bliver silence derinde lige for dig. Lorten. Ej, Michaela. Kom ud over kanten igen. Pas på, at det lige så... Nå, er det det, der bliver silence? Ja. Er der timer på det? Det er der faktisk, men jeg synes ikke, den virker. Jeg slutter hånden bare. Og se, den hedder 4 sekunder fra nu. 42 sekunder til record. 6 sekunder, så... Jeg skal vende mig til, at jeg ikke må sidde og fløjte, det plejer jeg at gøre. Ja, dårligt. Yep.
6 sekunder til rekordkill. Slag DPS. Eller raidfinderen. Skidt, hvis jeg har slået Blade Through til. Ej, vi skal juble. Gennem hele kampen. Der er et eller andet. Det lykkedes.